Ja, men de er... fuck, jeg er lidt trapped nu, fordi hvis de kommer... Ej, Mille, fuck nu af, mand! Kan du ringe? Jeg ved ikke, hvor det er, han mate. Jeg har ingen det ved fucking idé. Nej, det ved jeg da ikke. Jeg løber op til den røde. Men jeg er trapped, altså jeg tror, jeg dør. Lyder med silence og alt muligt. Ja. Jeg er om bag den røde nu. Er du? Ja, ja. Løber Jeg ud er imod. trapped inde i gården, mand. Fuck. Skal jeg prøve at løbe over til dig? Ja, jeg prøver. Okay. Er du in it? Går lidt kigger på den venstre side. Ja, det er der, der kommer løben der. Ja. Bare løb. Det er fanden de er. Jeg tror, de har været i skoven. Ja, måske. Nej, det var det ikke, fordi de skød... de skød igennem bagfra ved laden. Hvor fanden er du henne? Jeg er om bag døren nu. Om bag den røde. Om bag den røde, og jeg er enig. Nu kommer de igen. Hvor der kan jeg se. Der er en pose. Der er en ude foran. Her med mig. Ja. Hvor er det? Nice. Fuck, mate. Ja, lige. Okay, jeg tror, at jeg skulle skyde den lige. Så lige hvad han har. Shotgun, gryde. Ja, den skyder lidt. skud. Der var 2 skud, 100. Jeg ved ikke lige, hvor fuck det skyder. Kommer der zombie der. Ja, vi skal væk herfra nu, ja. Ja. Det er nu. Bare væk, bare løb, altså. Jeg havde noget spændende, eller hvad? Ja, han har 10 vintage, jeg har taget dem. Løb den her vej. Ja, det kommer. Vi fik da en recorded kill. Jeg ramte ham fucking godt på det første shotgun-skud, man. Holy shit. Ja, jeg ramte over 2 gange ud af de brystet, så lagde jeg sig. Nå, what? Zombie, fucking hurtigt.